Der står der en stor og fed spotlight lige i ansigtet på mig, så det er lidt svært for mig at se ansigtet og sådan noget i aften. Men I lyder glade. Det ser vi ikke. Og I lyder energiske. Det er også dejligt. Og generelt kan jeg godt mærke, at der er ret meget kærlighed i luften her i Sølvborg i aften. Det er skønt. Jeg fornemmer, at det både er unge og gamle, der er samlet i dag. Kan det passe? Kan vi få lov at høre de unge engang? Så skal vi lige aftale, hvor unge og hvor grænsen skiller. Kan vi få lov at høre de gamle engang? Så der er noget overlap der i midten. Til unge, whatever, og eller gamle, dem der kan huske den her sang, for det er en gammel svind. Så er der et omkvæd, som er relativt simpelt, som I er utrolig velkommen til at skrue med på, hvis I har lyst, og hvis I kender mig. Jeg tror, det giver lidt sig selv. Den lyder sådan her. Confession, I will impression for my profession.